Jeg spørger I mig, så skal slædegirken stå lige præcis der. Hold da kæft, det er dejligt. Chaufføren, det er Wim Dingering på Lambada. De har valgt chauffør ud fra, at banen er lidt mere tør, og det er Wim normalt bedre at køre på. Vi har Lambada. Fuld! Ja, wer ernsthaft, wenn der Ina war? Ich zeige mir mal was los. Og Leif Jørgensen, han er ved at være klar til at sætte afsted. Han får det grønne flag. Der er der fuld pull! Det er eddersmadspladen noget sær i en opsætning. Den lille V8, den står der bare og hænger i tomgang de første 10 meter, og så skal det ellers sten på 10 meter, at noget kan vinde. Også her et forrygende fuldpull til US. Men denne gang rakte det ikke til fuldpull. Ja, det er tættere på end det, som Ole Mikkelsen præsterede i hvert fald. Men det rækker nok kun til en 5-96 meter for Søren Dahl og Big Mama. Det bliver ikke noget fuldpull til Big Mama. Og det bliver lige nøjagtigt omkring de 95 meter. He had a good ballon. I don't know the defense on the ballon, so most things. 2 meter. Fik den så lige en halv meter igen. Centimeter for kort. 6 centimeter. Hold nu kæft. Og ser hvad sådan Jacobsen kan præstere med traktoren Fenrir. Og jeg kan så se herfra, at det var på 3 motorer.
var meget tæt på. Tror ikke, det rækker til en podieplacering. Jeg tror, vi er på en 2 meter. 2 meter blev det til. Nou, hé. Dit lag er, ja, dat is gewoon het wiel weg, of niet? Leek wel, maar. Ja.